Nu! Egon Olsen er på fri fod igen. Egon har en plan, og resten af banden er parat til at slå til. Kriminalpolitiet mobiliserer alle kræfter for at forberede årets skovtur. Hold! Nu må de holde op og passe deres arbejde. Hvis de absolut skal opklare forbrydelser, må det ske i deres fritid. For 7. gang skal vi nu møde den kære bande. Først var det bare Olsen-banden nummer 1. Så kom banden på spanden nummer 2. Olsen-banden i Jylland nummer 3. Olsen-bandens store kup nummer 4. Så gik banden amok nummer 5. Og endelig de sidste bedrifter nummer 6. Men der snød de også, for nu er de her igen. Olsen-banden på sporet. Linjen skulle være fri. Kan de se noget forud? Nej vel? Jamen så får de grønt. God rejse. Det haster. Hej. Ja? Det er skide godt, ikke? Det er det samme med dig hver gang. Så der skulle jeg ikke tro, du var rigtig klog. Jeg synes ellers, jeg har forklaret dig højt og tydeligt, hvor meget der står på spil. Og så kommer der her med 25 øre. Gud fader bevares. Se, hvor listigt damerne, de smiler hen. Der, hvor chefen sidder og er helt med dem. Selvfølgelig. Jeg er torsk. Hvad? Tåbe. Kraftidiot. Ja, når du selv siger det. Se Morten Grunwald som Benny, Paul Bundgaard som Kjeld, Ove Sprogø som Egon, Kirsten Walter som Yvonne og en lang række andre festlige danske skuespillere i Olsen-banden på sporet.